I denne video kan du se, hvordan du installerer Classroom-appen på din telefon. Du går til App Store. Her skriver du Google Classroom, og du downloader Classroom til din iPhone. Når den er downloadet, åbner du den, og her går du ind, og så klikker du på tilføj en anden konto. Og her skriver du den mail, som du har fået fra skolen. Den næste. Og her skriver du din personlige kode. Den næste. Og så har jeg her Classroom. 2 Classroom. Og jeg åbner lige testhold 2.